Som leder for Center for Excellence ved jeg, at vi har leveret service i verdensklasse, når jeg ser mine gæster smile. Det gør mig stolt. Serviceniveauet er helt klart steget, siden jeg startede her, og det bliver bare bedre og bedre hver dag. Jeg føler mig meget velkommen, og vi følger jo med i hinandens liv sådan lige på overfladen, og det er super fedt. Jeg har noget glutenallergi, og det er Sebastian altid meget opmærksom på, og sikrer, at jeg får det rigtige mad på min tallerken. Den største del af glæden kommer, fordi gæsterne er glade. Jeg kan godt lide at lave mad, så jeg synes, det er fantastisk at lige stå og få et par professionelle fif. Den gode smag alene vil ikke give den samme oplevelse. Hele præsentationen af maden betyder enormt meget. Og det er lige at forvente et par ord, og lige få, om det så bare er hyggesnakket om, hvordan gik det i weekenden eller et eller andet. Det betyder bare noget for helhedsoplevelsen af at komme ned i restauranten og spise. Det er virkelig fedt. Mad og service er min store passion, men vi skal selvfølgelig også tjene penge. Jo højere kvalitet, jo bedre bundlinje. De to ting hænger helt klart sammen. De hjælper mig til at spise varieret. Undskyld. Dagens højdepunkt, det er bare frokosten. Jeg glæder mig hver dag, når jeg står op. Jeg elsker kammerater. Jeg elsker at udvikle nye retter. Prøve noget nyt af. De er gode til at få en til at føle sig velkommen. CFE er med til at motivere mig til at højne mit faglige niveau, så vi altid er bedre i dag, end vi var i går. Det er godt at træne kollegaerne. Det er godt at blive trænet af andre. Det er godt at blive udviklet. Det er godt at blive udfordret af hinanden. CFE, det er det rigtige for mig.